Jeg har altså bare undertrøj på. Prøv at se her. Bare undertrøj. Hvad er det, du glæder dig til? Til at vi har sommerferie, fordi så skal vi til Bornholm. Hvad skal der ske på Bornholm? Men vi skal i legetøjsbutik. Og jeg skal lege med Emma. Og vi skal være i sommerhus. Og når vi er færdige med at være på Bornholm, så skal vi... så skal jeg være i børnehave 10 dage. Mm-hmm. Og så skal jeg... Når jeg har været i børnehave 10 dage, så skal jeg på sommerferie sammen med mormor og morfar og over til Legoland. Og når jeg er færdig med det, så skal jeg holde sommerferie med mor og far. Ej, du er bare en heldig pige, hva'? Ja. Ja. Og hvad sker der så, når du er færdig med at holde sommerferie? Hvad skal du så? Skal du så gå i børnehave igen? Nej, men så skal jeg starte på fritidshjem og skole. Hvor er du en stor pige, så, hva'? Ja, og jeg er 6 år. Ja, du er nemlig 6 år, og du bliver snart en skolepige også.